I denne video vil jeg vise, hvor nemt det er at oprette pinkoder, fast pinkoder, på en Wiki via SMS. Først skal man huske, at SMS-beskeder må kun indeholde max 160 tegn. Man må oprette flere koder, pinkoder, med tekstbeskeder, med én tekstbesked, men kun 160 tegn. Pinkoder må kun være mellem 4 og 10 cifre lang. Man skal huske, når man opretter brikker, at man undlader foranstillet nultaller, det må ligge i koden. Jeg har oprettet nogle koder i forvejen. Jeg tager den første. Vi har simpelthen lavet en kopier og indsat igen. Husk nu, når man opretter pinkoder, man starter med altid med en semikolon. Brug en plustegn, hvis man vil modtage en bekræftelse om sin oprettelse. Og så koden, og så adskil med en semikolon. Og så afslut med semikolon. Nu har jeg indsat en semikolon plus pin 1 er lige med. Læg mærke til, at det er 64154479. Jeg har undladt en nultal, den allerførste tal. Og så adskil med semikolon, og så pin 15 er lige med. Jeg har også undladt en foranstillet null, og så afsluttet med semikolon. Jeg sender den her kommando over til Wikien. Om et øjeblik vil jeg modtage en bekræftelse, at Wikien har modtaget min kommando. Her har jeg modtaget en bekræftelse. Så går vi lige over til det med sletning af koder. Jeg vil gerne slette pin 1, det vil sige, pin 1 skal ikke længere være aktiv. Igen vil jeg lave en lille kopier og indsat igen. Nu har jeg indsat den forkerte kode. Jeg må trække den ud igen. Den kode er brugt til rapportering. Det kommer vi lige tilbage til. Jeg går lige op og finder en semikolon plus tegn pin 1 er lige med 0. Det finder jeg lige. Og så indsat. Ved at sende den her kode, så går jeg pin 1 inaktiv. Det vil sige, det er det samme som et spær for pin 1. Det kan ikke længere bruges. Jeg får også en bekræftelse tilbage på den. Her får jeg min bekræftelse. Nu vil jeg gerne lige have en oversigt over alle oprettede pinkoder. Nu vil jeg at sige, at jeg vil gerne have pinkoder fra nummer 1 til nummer 15, fordi jeg ved, at det er kun dem, jeg har oprettet. Der går jeg ind og sætter en semikolon. PPIN er lige med 1, og så adskiller min første pinkode 1 og sidste 15 med en kammer, det vil sige 1, 15, og så afslut med semikolon og send den over til Wikien. Om et øjeblik vil jeg modtage en oversigt over alle koder, der er oprettet mellem 1 og 15. Hvis det skal være mellem 2 og 16, så erstatter man den 1-tal med en 2, og så kommer 16, og så afslutter med semikolon. Her kan man se, at pin 1 er lige med 0, den er inaktiv. Pin 2 har en kode, den er aktiv. Der springer vi ned til pin 15, der kan man se, at den er også aktiv. Så enkelt er det til at oprette faste pinkoder via SMS. God fornøjelse.